was just gonna... Hej alle sammen, vi sidder herinde på Friheden sammen med Max i dag. Yes. Vi skal nemlig lige prøve noget nyt. Ja. Fordi Max, du er politimand, ikke? Ja. Og jeg er kriminel. Så... Du skal lære mig i dag at blive en rigtig god politimand og alt det der halløj der, som man skal kunne som politimand. Ja. Yeah. Fordi at, jeg har aldrig prøvet det før. Men vi har i hvert fald fundet hen til politistationen her. Og vi har en flok mennesker efter os. Så det skal nok blive godt. Okay. Så skal jeg først købe mig... Fri. Okay, fri. Blive politimand. Nej, så jeg... Okay, blive en fri mand. Det er der altså ikke nok penge til kasse. Bare tryk her. Det er du ikke tilladelse til. Det kræver, at du er kriminel. Nå, jeg har ikke penge nok. Jeg har ikke nogen penge på mig. Jeg er bare lige for bank herovre. Nej, det, eller jo, nej, det kan jeg ikke huske. Nej, jeg tror ikke, den er. Jeg tror, den er herovre. Prøv at komme med. Nej, det er rådhuset. Nej, men prøv at se. Så skal vi nok lige til højre heroppe eller sådan noget. Her ved rådhuset her. Okay, jeg skal bruge 2.500 for at... det bliver lovlydig, ikke? Og så, så er det ikke 2.000 mere for at blive politibetjent? Jo. Okay, det er 4.500. Så tager jeg bare 5.000. Så har jeg lige fået hentet mig en god sum penge, så lad os se her. Bliv en fri mand. Ka-ching. Okay, så lad os se, blive politimand slash dame. Okay, sådan der. Tillykke, du er blevet ansat som politimand i Friheden. Kan jeg nu gå ind her? Ja, burde du meget gerne. Okay, nu kan jeg godt. Jeg skal til at starte med. Okay, nice, jeg er politimand nu. Tjek lige mit pink armor på, bare lige for at vise, hvor sej jeg er. Okay, kan jeg lige tage nogle håndjern her? Koster det? Hvor meget koster det? 350. Okay, de koster meget. Kan jeg ikke så bare bruge dem, jeg har i forvejen? Dem, jeg har fået? Jo, det kan du sikkert. Okay, så fem kriminelle hjælpe. Ja, jeg har lige slået sådan en quest til. Okay, speedbuff. Ja. Okay, her kan man sælge ulovlige ting. Er det mere end hvad man kan det andet sted? Det har jeg ikke. Det her, det er næsten det her, det er næsten ingen penge man kan sælge dem for. Så tror jeg gemmer alt min million til hvis jeg bliver kriminel igen. God idé. Okay, nu er jeg politi. Hvor lang tid har den speedbuff? I et kvarter. Okay, jeg tager lige den speedbuff. Okay, nu okay. Der går lidt tid inden jeg kan tage den igen. Se, hvad kan jeg have? Information. Ej, men det kan du hjælpe mig med. Hvad skal vi gøre nu, Max? Det er, vi skal vente på, at der er nogen, der røver et sted, og så skal vi så derhen så hurtigt som muligt. Og så skal vi så bruge politistaven, og så slå. Og så bruger vi den der blaze rod, eller hvad den der politistav der. Okay. Og så får vi en masse penge. Nice. Så tror jeg lige, at jeg løber over i min trailer og henter noget. Kommer du med? Ja, jeg er lige bag dig. Er du det? Ja. Ah, du er ikke helt bag mig. Jeg er en lille smule hurtigere end dig. Vidste du godt, Max, at jeg er Usain Bolt? Det er da mig, der er det. Ah, Usain Bolt, han plejer at lægge forrest, ikke også? Okay, der er ikke lige nogen, der... Jamen, jeg tror, der bare er sket en fejl eller sådan noget lige nu. Ja, jeg tror, du 20 startede. Ah, jo. Det er bare dig, der er en smile. Nå, lad os se her. Har jeg ikke noget politistof, da jeg tager et jernsvær på mig bare for bestet? Bare for at være lidt based. Og så tror jeg også lige at tage fuld iron. Okay, så jeg skal vente der. Der er en politistav der, og et par håndjern der. Jeg har 7 på håndjern, og 2 politistave. Så nu er standarden sat. Så. Ja. Og håndjernene, hvordan bruger jeg dem? Det er, du skal shift, og så skal du så højreklik. Vist, ellers er det slå. Mens du shifter, og så inspicerer du så. Og det, nå, det er hvis de har noget ulovligt på, ja, ikke? Men det er lidt dumt, fordi hvis de nogen kan godt finde på at så vise, at de har noget ulovligt på dem, og så sådan tage det op, sådan til at de kan sådan køre det rundt i inventory. Nå. Og så altså, når man inspicerer, så tæller det ikke. Nå, så man, prøv at se, nu viser jeg lige på min skærm her. Ja, det gør jeg. Prøv at se, så hvis man en kriminel, så hvis man har noget stykke ulovligt, siger vi, kød er ulovligt, og der er en politimand, der tager en, så holder man den sådan her, ikke? Og så holder man bare sådan ulovlige ting, og så i gør det, der har løg på en, så bliver det man ikke taget og smidt jail. Så.
Ja, så mister politimanden så en del ben. Røv noget, please, Alina har skrevet. Okay, vi skal næsten over mod ghettoen, Max, og lige tiske nogen. Jeg tror, det er OP med de her speedbuffs her. Men man mister alt det, hvad man har på sig, så det er bare en idé, om man så skal lade være med at tage sine polititing med. Nah. Ved du, jeg tænker næsten, at vi skal gå over, for der er sikkert en masse kriminelle, der har, hvad hedder det, alle sådan nogle ulovlige ting på sig og sådan noget. Tror du ikke det? Jo, det er jo godt pas. Jeg prøver at løbe derovre nu. Så hup, hup. Okay, er det PvP-ghettoen? Hold nu op, der er meget PvP ved den her flyvemaskine her. Ja, det er det et sted, man kan røve, eller hvad? Det er, man kan kapre et fly. Se, har nogen efter. Det er blevet større end sidst. Det er der, der løber rundt derovre. Der er en inde i PvP. Der er en kriminel, ja. Politi, de kan ikke fight med en anden, kan de? Nej. Max. Nej, det kan de ikke. Nej, det kan jeg ikke. Lad os se her. Max? Ja? Nå, jeg synes lige, du blev stille. Nå, lad os gå over til, hvad hedder det, ghettoen herovre. Jeg er på vej. Lige rundt om hjørnet her. Nu tror jeg, du tyvstartede igen, eller sådan noget. Ej. Hov, der er lige en bil, der dyttede. Lol. Hvis man ser, hvor hurtigt jeg løber lige her, så er der jo ingen, der kan måle med mig. Ja, okay. Se, vi skal holde øje med til. Oh, der starter røveri ved Sunset. Okay, Max. Hvor Sunset? Er det ikke den her herovre? Jeg har aldrig forstand på, hvor nogle af butikken er. Okay, kom, lad os bare komme afsted. Vi skal ud og finde Sunset. Ja, PvP-ghettoen. Ja. Det er sådan noget. Prøv at se. Og så lægger man forrest det hele. Og så skal vi bruge politistav og løbe hen og slå på ham. Vi skal ikke skifte noget, eller hvad? Ja, men mindre han er i PvP, så skal man dræbe ham. Får vi noget for at dræbe ham? Jeg tror stadig, man får penge, ja. Okay, hvorhenne kan man, i PvP-ghettoen kan man røve? Det er jeg faktisk ikke helt sikker på, for jeg tør ikke rigtig gå herinde. Jo, her er det! Okay, er der nogen? Hold op og se lige politimænd her! Åh, det er godt. Og så står der... Nå, vi kan ikke komme derud, eller hvad? Nej. Hold nu op, så er de jo løbet derud, dem der er begyndt at røve. Ja. Yeah. Det er jo helt crazy, alle de politimænd. Ej, der står en deroppe på taget. Prøv at se. Ja, man kan komme op på taget. Okay, et røveri i banken. Skal vi warp? Ja. Ja, så lad os warp. Banken, sådan der. 5 sekunder. Det der om bag, bare lige så du husker det. Ja, det er, vi skal om bag. Okay. Okay, du er også på vej. Og det er politistav, ikke? Vi stasker. Hvad mener det er i PvP? Ja, det er PvP. Er han bare helt væk, eller hvad? Tror du, han lukker ud? Det tror jeg ikke, man må. Så man dør, eller sådan noget. Jamen, jeg tror også måske, han er død, så. Ja. Ej, hvor det troll. Hallo, vi skal altså bust en i den her video her. Og se, røveri banken, og så er der PvP-ghettoen. Jo, lad os prøve at løbe over mod gågaden igen. Ved du, jeg har altså brug for at dræbe en kriminel. Ja. Det har jeg altså lige. Lad os se her, fordi så klarer jeg sådan en quest. Yes. Den her del her af friheden, den er, der er faktisk aldrig. Der er metroner der. Hey! Hvad er det der? Nå, det er sådan nogle casino-ting der sprang op. Ja. De der, du ved, der kommer alle de der gnister op fra den der interchest der. Det lignede bare, det var sådan, du ved, en kriminel, der løb med dem. Ja. 7-Eleven. Skal vi lige løbe med, så vi kan købe noget, Max? Ja. Lad os se, hvad har vi her? Der er en kasse, hvor man kan betale. Den er allerede berøvet. Ja. Okay, jeg skal så over i ghettoen nu, Max, og lige tiske nogen. Ja. Jeg tager jernsværet frem, og så er jeg bare klar. Jeg så også klar. Så får I lov til at se det vildeste PvP i sådan hele verden. Okay. Næsten det vildeste PvP. Næsten det vildeste. Altså,
Det er næsten det vildeste, hvis man kigger på dig. Men hvis man kigger på mig, så er det det bedste. Ah, jeg tror det er omvendt der. Ah, du skal ikke flabbe, Mads. Gider jeg ikke. Mig der er bedst. Nej. Stop. Det er mig der er bedst. Bedst. Okay, så her. Det er fordi, jeg kan komme op fra himlen af, så bare lige ned og skal jeg bare du. Okay. Fordi jeg er sådan rigtig skræk. Du må ikke bruge flyhack, Max. Mens du bare indser, du kan det at hoppe rundt i træer. Typisk. Nå, jeg er Sky Max, og så... Okay, jokes. Okay, der var i hvert fald en oppe på taget her, så jeg tænker, hvis vi går den her vej. Ja. Ej, der kan vi ikke gå ind. Der er en kriminel læs. Skal vi prøve at tage chancen om, han har noget på sig? Så er der også en med Saki skin der. Skal vi prøve? Okay. Det stemmer du. Okay, det virker ikke. Så du skal have 500 kroner på dig. Slå også, eller hvad? Jamen, du skal have 500 kroner på dig. Succes havde ulovlige ting på sig. $80 ind til din konto. Åh, luksus, mand. What? Hvad? Jeg står her, ikke også? At succes, han havde ulovlige ting på sig, ikke også? At tjene $80, ikke også? Og så lige efter står der info, ham der dude, ikke også? Han havde intet ulovligt på sig. Du straffes med $350 i bøde. Lol. Og miste mange flere penge. Det var ikke så godt, Max. Det var ikke så godt, det der. Nej, det var det. Hallo, det er jo ikke så godt at være politimand, når der næsten ikke er nogen kriminelle. Det er ret. Jeg tror, der for mange af politimænd. Hallo, der er Mr. Kai her. Jeg skal lige håndjern. Okay. Nå, okay, jeg skal lige vente sådan en halvanden minut. Du har bare rundt til alle. Prøv at sætte Mr. Kai i linker. Jamen, jeg har ikke det der på mig. Så kom herover. Jamen, jeg tror ikke, du vil droppe det. Okay, det kan man ikke. Nå, rip. Ja. Yeah. Hvad skal vi så gøre at se her? Jeg vil altså rigtig gerne prøve at fange en. Fange en med bukserne i. Ja, det er lufthavn. Åh, lufthavnen. Det her over, Max. Ja. Yeah. Så, nu er det... Nu er det bare fuld kraft fremad. Ej, jeg bor lige tilbage, og hvad er der? Okay, jeg har, min politist er jo klar. Sådan der. Jamen, der er jo PvP derovre, så du er måske mere svær, du skal klare. Nå, det glemmer jeg hele tiden. Ja. Okay. Det er 30 sekunder, så... Lad os se her. Tror jeg, der er gået. Ah, nej, jeg står lige her. Slum. Slum. Se, han er sådan en, der bukker sig ud. Hvis han bukker sig ud, ikke også, så har vi det på recording. Ja. Yeah. Sådan der, godt gået. Jeg klarede, jeg dræbte ham. Upti. Lol, prøv at se, han har sådan nogle fiskestange. Gode fiskestange. Det var nice. Og han havde det svært. Og alt muligt rå kød, det vil sige, at den der dyrefarm, det må være kommet op og køre, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg fik også noget leder, så... Ja, det må den være. Men jeg tror ikke, man kan... Amor, så... Men der, jamen, der er den der slagter der, der kan man vist sælge... Jeg er ikke i combat med, så jeg kan godt løbe ud. Jeg kan også godt løbe over nu. Skal vi lige løbe over din hytte? Eller trailer, Max? Og så lige... Ja. Så lige sige goodbye alle sammen. Ja. Jeg skal i hvert fald lige hurtigt ind med alle mine ting. Så jeg køber lige hurtigt dag mere på den her. Det skal jeg så gøre der bagefter. Hvad skal jeg nu? Du. Det er godt, at vi lige fik stoppet den der kriminelle. Ja. Selvom jeg ikke er revet nu. Men nej, det er han sikkert. Han var i gang. Han var næsten. Ja, han er over. P-tansion. Det er da sikkert, at der er nogen, der har fået ham. Se her. Jeg har næsten ikke mere plads i mine kister. Det er heller ikke. Ja, Max, det var super godt, at du lige kunne lære mig alle mulige polititricks der. Ja. Så nu er det i hvert fald lige en lidt bedre politimand. Ja, så er det det, man ikke kan smadre vandmeloner, når man er politibetjent. Okay, kom her, Max. Kan man ikke det? Nej. Ej, rip, så kan vi ikke farme den.
Ah, det er lige det. Lige meget. Men Max, kan du sige vildt meget pænt farvel til alle dem, der sidder og ser med? Jamen, det kan jeg da godt, og jeg kan også sige lidt ekstra. Og det er, at I skal smide like på begge vores videoer, og så vil der selvfølgelig være link nede i beskrivelsen. Åh oh, man, jeg fik lige en Skype-besked, så alle dem, der sad og så min video, de sådan lige går ned og tjekker deres Skype, sådan fik en besked, nej, det gør jeg ikke. Ja, fortsæt. Ja, og så skal I lige like igen, fordi det kan man nemlig to gange nu. Ja, og så ses vi jo i næste video. Er det ikke rigtigt, Jon? Jo, vi ses alle sammen. Ja. Hej hej. Hej hej. Hallo. Farvel.